Velkommen til Drager, Dæmoner Snak, en YouTube-kanal, hvor vi snakker om drager og dæmoner. Dette afsnit er en lille unboxing, hvor jeg åbner og viser, hvad der er inde i den danske version af Drager og Dæmoner. Jeg sammenligner den med den engelske udgave, som jeg også har, og så fortæller jeg om en kæmpe stor fejl, der også er lavet i oversættelsen. Ja, så sidder jeg her med lidt at drikke og Drager og Dæmoner boxsættet. Og som I kan se, så er det helt i shrink wrap. Så det kommer direkte ned fra butikken, Farve Cigar. Og det har kostet mig 4,49. Jeg hentede det her på release-dagen, så den er optaget på release-dagen. Men jeg fik lige først videoen færdig nu. Det er Farve Cigar, der har udgivet den her på deres eget forlag. Det er trykt det samme sted som Free Elegance. Simpelthen for at gøre det nemmere, så har de simpelthen bestilt det samme sted. Så er der bare nogle ting, der direkte kunne overføres. Jeg har lagt mærke til nogle forskelle, men dem kan vi lige komme tilbage til. Her er nogle korte med skatte. Jeg synes, skattekort lyder så godt på dansk. Det er noget, man afleverer til sin arbejdsgiver, ikke noget, man får i Dungeons. Her er plastik standees til papfigurerne. Et lille intro sheet, der byder velkommen. Hvordan du kommer i gang. Og så har vi reglerne, der er oversat fra svensk. Og der er lidt forskel på de færdigheder, der står, og grundegenskaber, der står i bogen, og så det, der stod på karakterarket. Men det er altså opdateret nu. Flot bog. Egerkrans har illustreret den. Svensk illustrator. Det hele er genbrugt. Det er Morten Gottschalk, der har oversat det. Han er også forfatter. Og han er rollespiller. Og det er altså den svenske version, der er oversat fra. Forskellene, hvad jeg kan se mellem de to versioner, er meget små. Papiret på omslaget af den danske version er en lille smule tyndere end det fra det svenske forlag. Og det er ren spekulation, men jeg tror, at det er et trykkerivalg og ikke noget Farve Cigar har valgt. Der er en hel kampagne her med 11 eventyr. Der er et soloeventyr alene i afgrunden, hvor man kan generere et lille eventyr, man kan gå på, så man kan prøve reglerne selv. Der er et super lækkert kort, man kan have spilleren til at se på. Det er kortet fra Dragkejserens Hemmelighed. Togdalen, en lille campaign setting. Og det er virkelig flot, lækkert, at man giver det spilleren. Og her ser vi egentlig de forskelle, der er fra den svenske version til den danske. For i den danske version, der har man valgt at skrive alle eventyrstederne ind på kortet. Hvor du i den engelske version, der er der kun byen udkant på. Og jeg kommer til at bruge, nu jeg har fuldført kampagnen og laver en fortsættelseskampagne, så kommer jeg til at bruge det danske kort. Der er nogle battle maps i, noget grotte og noget græs eller jord. Og så er der prægenererede karakterer, virkelig lækker kvalitet, lækker karakterark. Og så er der 5 blanke karakterark, så man kan få den samme lækre kvalitet til den karakter, man laver selv. Så har vi papfigurer, og der er simpelthen papfigurer til alle heltene, alle monstre, der er i bogen. Hvis du vil arbejde med noget, der er i bogen, så kommer du altså ikke til at mangle figurer. Og fordelen ved papfigurer er, at det er nemt og simpelt, og det virker. Frem for at skal have alle de her figurer i købt eller 3D-print og malet, eller få nogle figurer, der bare lige lidt minder om, så er der altså fine, figurer med. Det er vitterligt et startersæt. Så har vi fine terninger, og de er også anderledes i den danske version. Her er der benfarvede terninger, der er lige så mange som i den svenske version. Men i stedet for gennemsigtig giftgrøn, så er der de her benfarvede. Her på mit kamera, der kan jeg se, at de kommer mere op som sådan en cyan,
men de er mere sådan giftgrønne. Jeg har også set et sæt røde, og jeg ved ikke, om det er tilfældigt, hvad der er i, eller man køber de røde ved siden af. Terningerne har en drage på 1'eren, og en dæmon på 20'eren, og de ruller rigtig godt. Og det, der gør sig særligt ved de svenske terninger, at dragen, den ligner rent faktisk en 1'er, der er et 1-tal inde i dragen, og dæmonens horn ligner en 20'er, og i den danske, der er det gåseøjne kun en drage. Stadigvæk super lækkert og mere fantasypræget sæt. Ja, jeg tror, jeg vil bruge de benfarvede som spillerterninger, og de grønne som GM-terninger også, fordi de grønne er lettere at aflæse, men de benfarvede er måske lidt federe. En ting, man helt sikkert bør notere sig i den danske version, det er, at selvom der er måske nogle, man kunne kalde dem småfejl, hvor den samme ting hedder 2 forskellige ting gennem manuskriptet, og det gør det ikke nødvendigvis den engelske version, men det gør det altså i oversættelsen, så er dødsreglerne i den danske version helt forkerte. Der er simpelthen en fejllæsning og en fejloversættelse. Så i den danske version, der har man simpelthen misset et lille afsnit, og i det afsnit, der står der, at man aldrig tæller negative hitpoints. Altså når du ryger ned under 0, så er du bare på 0. Og så gælder alle reglerne for at være døende. I den danske version, der står der, at hvis du ryger på negativ hitpoint, så er du bare død. Og de reglerne for at være døende gælder kun, hvis du rammer præcist 0. Så en rimelig signifikant fejl, som man kunne håbe kunne blive rettet i senere optryk. Det var så alle dimser og objekter i starterboxen. Så nogle starterbox, de har bare light rules, men i den her starterbox, der får du de fulde regler. Alle reglerne. Du får 11 eventyr, du kan sætte sammen til en kampagne. Der er 16 monstre, du kan smide efter spillerne, plus andre NPC'er, der kan være modstandere, såsom dyr og sådan nogle ting. Altså alt inden for regler og indhold, du rent faktisk skal bruge til at spille spillet. Men der er også nogle fede rygtekort, du kan give til spilleren, så de sådan, som karakterer kan vælge, hvad de gerne vil undersøge næst. Der er de her kort med skatte, som gør det spændende at vælge, hvad man får af loot. Så er der terninger. Alle de terninger, du skal bruge. 4d6 til at rulle karakterer, 2d20'er til at rulle med fordel, og alt vi ellers har snakket om i min regelvideo. Der er karakterark, der er battle maps, der er figurer. Det her det er ikke bare et startersæt, det er faktisk det komplette, alt hvad der skal til at spille dragedæmoner. Og det for prisen af, at bare én bog koster i mange andre systemer. Ja, du kan købe monsterbogen, som giver endnu flere monstre. Der er 60 i, 16 af dem gennemgangere, og der kommer jo også endnu en kampagne til efteråret. Så hvis du tænker, at du godt kunne tænke mig at prøve det der rollespil med vennerne og familien, så kan jeg altså klart anbefale den her æske. Der er så meget i, og det er alt sammen på dansk. Og så vil jeg også anbefale dig at abonnere på min YouTube-kanal. Der kommer meget snart en video om kamp. Den tager lang tid at lave sådan en, men der går jeg helt detaljen med reglerne i den her bog. Og så vil jeg på et tidspunkt fortælle lidt om, hvordan kommer man i gang med den her Dragkejserens hemmelighedskampagne. Så vi ses i næste video, og lige inden du smutter, må du rigtig gerne give videoen et like.